Jeg skal spørge en fremmed. Hele der. Hun er på ingen af dem. Det bliver for fedt. Undskyld. Hej. Jeg skal bare lige spørge dig om noget. Er du på Facebook? Ja. Er du på Instagram? Nej. Er du på Snapchat? Nej. Er du på Twitter? Ja, jeg er på, men jeg bruger det ikke. Prøv så god dag. Nøglen til at blive en god journalist, det er at lægge sig i baghold for hendes næste interview. Så nu venter vi her på, der kommer godt og så... Er ingen af jer på Instagram og Facebook? Jo, jeg er på Instagram. Han er på Instagram. Snapchat? Nej, det var jeg engang. Det var engang. De er 10 år på Snapchat og Instagram. Hej. Hvad spørger du om noget? Jeg har ikke tid. Er du på Facebook? Ja. Er du på Snapchat? Nej. Instagram? Nej. Twitter? Nej. Yo, sup, dude? Ja, du skal ikke filme mere! Jeg gider ikke stoppe med at filme mig.